Velkommen til vores trin-for-trin vejledning, der vil lede dig gennem processen med at bestille og få installeret din nye HomeCharge-ladeboks. Uanset om du er ny til elbilopladning eller leder efter en opgradering, er du kommet til det rette sted. Lad os dykke ned i processen. Først skal du besøge vores hjemmeside. Her finder du et bredt udvalg af løsninger designet til at opfylde netop dine behov. Når du har valgt den ideelle ladeboks, lagt den i indkøbskurven og afsluttet dit køb, skal du ikke bekymre dig om betalingen endnu. Vi autoriserer blot beløbet på din konto, men trækker ikke pengene før din installation er fuldført. Således sikrer vi, at du er fuldt tilfreds, før vi afslutter transaktionen. Kort efter dit køb vil du modtage en ordrebekræftelse via e-mail. Denne e-mail vil indeholde alle vigtige detaljer om dit køb samt de næste skridt i processen. Det er din garanti for, at vi har modtaget din ordre og er klar til at gå i gang. For at gøre installationsprocessen så smidig som muligt, beder vi dig om at indsende billeder af din eltavle og det sted, hvor ladeboksen skal monteres. Dette hjælper vores team med at forberede installationen og sikre, at alt går som planlagt. Når vi har modtaget dine billeder, vil en af vores certificerede installatører vurdere din installation. Vi kontrollerer, at alt er i overensstemmelse med standardinstallationen og vurderer, om der er behov for ekstra arbejde, såsom yderligere kabeltrækning eller udvidelser af din eltavle. Herefter vil vores installatør kontakte dig for at aftale en installationsdato, der passer dig. Vi værdsætter din tid og stræber efter at være så fleksible som muligt for at imødekomme dine ønsker. På den aftalte dag vil vores installatør ankomme til din adresse for at installere og konfigurere din nye ladeboks. Processen er hurtig og effektiv, så du snart er klar til at oplade din elbil. Med tusindvis af succesfulde installationer bag os håber vi, at denne vejledning har gjort dig mere tryg ved at vælge en HomeCharge-ladeboks. Velkommen til en ny æra af elbilopladning. Skulle du have nogle spørgsmål eller brug for yderligere assistance, er du altid velkommen til at besøge vores hjemmeside eller kontakte vores kundeservice. Vi er her for at hjælpe dig på din rejse mod en enklere og mere bæredygtig elbilopladning. Tak fordi du valgte HomeCharge.